lytter altså, velkommen til en tolær. Og lige nu, der har vi lige fået weekend. Og det betyder, at der skal ske noget. Fuck, det er hårdt. Ja. Lige på vej ned til Tilde og Sofie, som sidder hernede. Et eller andet sted. Solon. Med dig og dine rødne blomster. Fuck, I ser egentlig helt blege ud sådan. Jeg er også fucking træt. Ja, det er derfor. Vi gik virkelig sent i sengen til det. Ja. Det er sgu da en mus, det der. Nej. Så, nu skal vi til kaffe kage, og det betyder altså, at vi sådan her kaffe og kage. Og så jeg vil lige sætte min bil til ladning, fordi så skal vi ud og gå. Skal jeg ud og gå med Sofie og Tilde bagefter. Og det snart bliver hyggeligt. Det snart bliver en hyggelig weekend. Så jeg glæder mig. Gider du? Se mig. Hvad siger mig? Kan du se mig ind i spejlet? Kan du se mig ind i spejlet? Kan du godt det? Kan du godt se mig der? Kan du godt se mig? Ja tak. Er I klar til kaffe? Vi er for tæt, Silde. Er du klar til kaffe, Kasper? Filosof. Jo, vi kommer med dig, Sofie. Kom, Sofie. Hallo. Hvad? Nej, vi er nu her. Hvis så sidder vi. Hvis du ikke vil, vi bare vil finde dig. Nej. Det er ved at blive vant til. Prøv at se. Det er slet ikke unormalt. Det er ikke rigtig meget, når jeg skriver, eller hvad? Hey. Nå. Ja. Åh, min røv. Hallo, er der nogen, der skal være fail? Nej. Hvordan har I det, gutter? Hvordan har du det, Eske? Har det godt, Eske? Jeg har det for en godt. Jeg tog dig billedet. Glæder du dig til at komme tilbage til Norge? Nej. Nå! Okay. Er det det, der bruger til det video? Jeg synes, jeg skal er god til at spille pool. Det synes jeg ikke. Nå. Kan nok. Dun. Den der lige er min udsætning. Jeg mangler en kugle. Hvorfor er det? Nej, jeg mangler en kugle. Fordi den er der ikke for meget. Nå, det er den. Ja, og den er blevet stykker. Er I klar? Nej, det er til det først. Så er det,
fucking tager vi? Hør over, Andreas. Nora, du står med. Liv vil vise sit talent. Du kan stille op i talentet. Det virker bedre, når jeg har bukser på, så glider jeg. What the fuck, Liv? Vil I sige, den er skildpadde? Hvor er alle egentlig? Det ved jeg ikke. Alle de er væk fra os. Hvad laver du? Hvad har du det der, Mathilde? Jeg synes, det er ret ubehageligt. Og hvad er det? Det er teater. Hvor er det blik? Sofie. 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 Ah! Det her er Amalie. Nej, Mathilde. Amalie er en meget sød person. Amalie skal danse i morgen. Hello. Det er den eneste grund til, at blive her i weekenden. Så du har bare været glad for mig. Men altså ikke for lavet, men jeg er konge. Amalie, hvad er du i gang med lige nu? Nå, det er bare med at gå i centrum. Nå jo, jeg er i gang med at massere Sofies mave med min fod på tid. Jeg masserer faktisk en flyvehår. Altså, min bus tager det imellem. Hun er faktisk ret træt. Jeg tror, det er sådan lidt som Nibe ligger fra Aalborg. Ja, altså, det kan jeg elsker dig rigtig højt, Mathilde. Det var jeg godt. Jeg elsker dig ikke, Mathilde. Du ved, hvad jeg elsker. Hvad elsker jeg elsker mig selv. Okay, hvor meget. Tag for min gode vinkel. Kameraet elsker dig. Nej, den her vinkel. Alle vinkler er gode for dig, Amalie. Det var det. Vi prøver at finde et loppemarked, og vi har fundet skilt vores loppemarked den her vej, så vi går herop og kigger derover, piger. Oh my god! I behøver ikke vente. Hvad synes vi, er det noget, du gerne vil have? Ja, der er faktisk én ting. Hvad er det for noget? Hvad vil du gerne have? Wow. Så har vi lige været på loppemarked. Og vi skal lave et havl, ikke også, Mathilde? Et havl? Var det ikke det, du sagde i Tyrkiet, at du skulle lave et havl? Jo, jeg skal lave et havl. Et havl. Nej. Jeg købte en næse. Og så har vi fået den der, så fik vi den der mand helt gratis. Og se, det var sådan en påske noget der. Fuck fedt. Og der kommer Amalie. Det fik vi gratis det der. Og der kommer Amalie og Mathilde og Marius. Og 8 måneder, så var svært at nabo. Hallo. Hallo. Så er vi spørg igen. Surprise. Kong eller nederst. Det er træls. Til højre, min højre, for helvede. Der. Nå, han er lidt... Det er klodsygt rundt der. Det er der. Okay.